tænker du ikke på som en ond? Så, kaptajn, hvordan føles det? Frustrerende. Men jeg blev kaptajn for vagten for at finde hende, og vi bliver ved med at lede. Nej, at svære forlovet. Vi skal have en forlovelsesfest. Overrasket? Ja! Godt. Det håbede jeg ville blive. Eller troldmanden og jeg. Vi kunne ikke være lykkeligere. Vel, skat, kunne ikke være lykkeligere. Tænk, at vi som skulle have en eventyrdag og skrive en lykkelig slutning. Vi kunne ikke være lykkeligere. Vel, slut, kunne ikke være lykkeligere. For den slutning vi fik, den deler vi lykkeligt med jer. Fordi vi kom, han kunne ikke være flottere, jeg kunne ikke være mere. Vi kunne ikke være lykkeligere, for er lykken ikke at lykkes med at man Og vi er lykkelige på deres vegne. Som den nye præstesekretær har jeg bestemt mig på at lade hele landet høre om jeres tapperhed. Hvor husker jeg tydeligt den første gang, hvor troldmand gav dig en audiens, og så sagde han, ham der er så dygtig på sit fælles, at han hermed havde valgt, at du hermed skulle blive kaldt for Glinda, den gode artiskelt. Det var ikke sådan, du sagde det for mig. Nej, ikke helt, men det taler vi om, når vi kommer hjem. Et krig af jalousi, den onde hekse havde skjult sig, for hun var i salen ganske uanmeldt. Folk siger, hun har et ekstra øje, der både dag og nat. Nu siger hun har en slangeskæg og skarpe klør som en kat. Jeg har hørt fra hjemmedyr, der råber musik og fester. Hun skal en skæg, der er så beskidt, at vanderen smelter. Hvad? Smelter! Ja, så er det smelter! Er det så vildt? Gør du det? Vand får hende til at smelte. Ja, skal vi? Folk er så dumme, at de vil tro på hvad som helst. Undskyld os, en lille viserting. Jeg står her og smiler og lader som om jeg tror på alt det vores. Jeg tror, jeg kan ikke høre det, de siger om hende. Jeg hader det. Hvad laver vi så her? Lad os komme afsted væk herfra. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke tage afsted nu. Folk har brug for, at jeg holder deres mod oppe. Du kan ikke tage afsted, for du kan give slip på alt det her. Det er sandheden. Det kan jeg måske ikke, nej. Er det så forkert? Hvad vil vi slippe på det her? Det ved du godt, hvem der kunne. Nu har jeg nok gjort det. Jeg savner hende også. Men vi kan ikke holde op med at leve vores liv. Ingen har søgt mere stadig efter hende. Nej, kan du ikke se det? Hun vil ikke findes. Så indse det for mig. Du har ret. Og hør her, hvis det bliver lykkelig, så gik der altså ikke noget. Det gør det også dig, Victor. Du kender mig. Jeg er altid lykkelig. Vi er